Donnelly, Goddag. Kan hente en sejlig afslutning. Randers FC starter skarpt i anden halvleg, og Tosin kan hente. Lyner på... Fuld fart frem efter. Hente stadigvæk. Ja, skal han to omgange. Ja, han tre, hvor han var i bestyrelsen i en af de klubber, som Randers FC er bygget på. Han kommer, kan hente, godt glemmer det forarbejde. Når tingene ser problematiske ud. Tosin kan hente, en mand, der virkelig også har X-faktor, kan udfordre. Godt overblik også. Kehinde. Og kommer Adam Andersson med på ydersiden. Kehinde holder den. Kehinde. Kehinde med venstrebenet. Han strander. Også meget opmærksom bakspil fra... Åh, oh, chancen til Marvin Ego. Som er inde på, så alligevel fører 1-0. Kehinde. Godt ryk fra Steffen Odé. Og igen så lidt ulden. Kehinde. Og hun bukserede bolden hen, og der er muligheden til Ego, der sparker! Kan hente. Et nyt godt indlæg, den der er styret over! I den ene side! Tosin kan hente over for Hammerleine. Der er i hvert fald en forskel i fart. Kan hente, løsriver sig. Ja. Især er rigtig mange chancer at nøjes med 0-0 i den kamp. Men ellers så... Ja. Gode ting, der kan hente her. Så kommer man der hurtigere. Højere op på banen i. Åh, det er godt. Og starter fint. Kan hente. Ham er det især til at fange i dag. Hold da op. Det på. Hvis han ikke havde solgt sig selv i forvejen over OB i Superliga sammenhæng. Da de vandt 3-0 i Aalborg. Så vildt. Det er så vildt, at jeg kan hente det her. Det var også ham, der driver den frem her. Prøver at udfordre. Kan hente. Randers får lov til at fortsætte.